I dag er det de færreste videnskabsmænd, der tror på, at Gud har skabt verden. Tro og viden er altså i konflikt med hinanden. Men sådan har det ikke altid været. I vores historie har der flere gange været videnskabsmænd, der har hævdet, at tro og viden på ingen måde er i konflikt, men derimod understøtter hinanden. Den engelske matematiker og fysiker Isaac Newton er et rigtig godt eksempel. Han sagde nemlig, at den eneste fornuftige forklaring, han selv kunne give på, at solen som den eneste planet i solsystemet er varm, og dermed giver mulighed for liv på jorden, var, at Gud med sin kærlighed, sit forsyn og uendelige intelligens havde besluttet sig til at lade én planet sikre lys og varme til sine skabninger. Uden dette forsyn mente Newton, at solen ville være en planet af samme slags som Saturn og Jupiter, og jorden dermed ville være uden lys og varme. En anden inden for videnskaben, som heller ikke mente, at tro og viden var i konflikt, var den svenske botaniker Carl von Linné. Han blev berømt for sit arbejde med at klassificere planter, altså inddele dem i familier og systemer. Som den selvbevidste mand han var, havde han sagt, Gud skabte Linné ordnen. Biskoppen i Grønland, Poul Egede, var heller ikke i tvivl. Han troede også på Guds eksistens. I 1700-tallet hentede geologer tonsvis af fossiler op fra undergrunden i Grønland. Fossilerne viste, at der engang i tidernes morgen var et helt andet plante- og dyreliv i Grønland. Og det beviste, mente Poul i hvert fald, at beretningen om syndfloden i første Mosebog var korrekt. Syndfloden var beretningen om Noas ark. Man fandt så også ud af, at det ikke kun var Grønland, som havde set anderledes ud, men faktisk hele verden. Men det var syndflodsberetningen ikke bare en gammel myte, men, som Poul sagde, et bevis på, at Gud havde grebet ind i verden. Kemikeren Peter Atkins mente derimod, at det er umuligt at forene religion og videnskab, altså tro og viden. Han sagde følgende: At Gud skulle være en forklaring på noget som helst, for ikke at sige alt, er intellektuelt set foragteligt.